Ja, det er så min screencast om klimaforandring. Og det overordnede spørgsmål, det var, hvilke udfordringer skaber klimaforandringer for livet på jorden? Og det første spørgsmål, det var, at jeg skulle begrunde problemstillingens relevans og aktualitet. Og for at vurdere problemstillingens relevans, så vil jeg tage udgangspunkt i 3 artikler. Den første artikel, den er fra den 26. december i 2014, og den handler om en katastrofe i form af en oversvømmelse, som gjorde, at mere end 100.000 mennesker de måtte flygte fra deres ødelagte hjem i Malaysia. Den anden artikel, jeg har valgt, den er fra den 9. december i 2014, og artiklen den fortæller, at der nu er langt større sandsynlighed for ekstremt varme sommer end tidligere. Artiklen den siger også, at Europa er blevet ramt af en usædvanlig hedebølge i 2003, hvor op til 70.000 mennesker døde, og det er blevet konkluderet af forskere, at sandsynligheden for, at det her det vil ske igen, den bliver større og større på grund af de menneskeskabte klimaforandringer. Den tredje artikel, som er fra den 1. december 2014, den handler om, at en del af Brasilien de led hårdt under klimaforandringerne, og byen São Paulo havde ingen vand og var ramt af tørke, og det fremgår tydeligt sådan, gennem hele artiklen, at den her tørke var forårsaget af ændringer i atmosfæren og global opvarmning. Så der er altså ikke nogen tvivl om, at problemstillingen her den er meget relevant og aktuel, og vi bliver hele tiden sådan opdateret om sager, hvor klimaforandringer i den grad påvirker livet her på jorden. Det andet spørgsmål er, at jeg skal redegøre for de geofaglige sammenhænge, der knytter sig til problemstillingen. Når vi hører om klimaforandringer, så hører vi ofte det sammen med ordet global opvarmning. Og global opvarmning, det betegner den ændring i klimaet, som er aktuel lige nu, nemlig at den globale gennemsnitstemperatur den stiger. Og det interessante her, det er, hvad der forårsager den her temperaturstigning. Hvis det globale klima det skal være uforandret, så kræver det, at jorden den skal sende lige så meget energi ud i verdensrummet, som solen sender ned til kloden. Det vil altså sige, at der skal være en strålingsbalance. Og der er altså ikke strålingsbalance, når vi snakker om global opvarmning, for her kommer der mere energi til jorden, end jorden den sender ud til verdensrummet. Snakker vi strålingsbalance, så taler vi næsten allerede om drivhuseffekt. Og jorden den har den her naturlige drivhuseffekt. Og det er et fænomen, som betyder, at nogle af atmosfærens luftarter, de har en evne til at holde på solens varme. Og langt den største del af jordens varmetilførsel, den kommer altså fra solen, som udsender de her kortbølgede stråler. Og de her stråler, de går ned, og så opvarmer de jorden. Og jordens albedoeffekt gør, at jorden reflekterer varme tilbage til atmosfæren i form af langbølgede stråler. Men de her langbølgede stråler, de har altså svært ved at trænge gennem gasserne i atmosfæren end kortbølgede stråler. Og derfor så bliver de i stedet absorberet af de forskellige gasser heroppe i atmosfæren, og det er fx især vanddamp og kuldioxid, der optager de her stråler. Så drivhusgasserne her i atmosfæren, de holder altså på varmen, og på den måde så bliver atmosfæren og dermed haven og jordoverfladen altså varmere. Atmosfæren består blandt andet af CO2 og metan, altså drivhusgasser, som vi mennesker også udleder, f.eks. når vi brænder benzin af. Og jo højere koncentration af de her gas er i atmosfæren, jo større en del af strålingen vil blive absorberet, hvilket gør, at vi får et opvarmet klima ved jordoverfladen. De her ændringer, som vi mennesker vil lave i atmosfæren, de påvirker altså drivhuseffekten, og så kalder vi det den menneskeskabte drivhuseffekt. CO2 det er den mest betydningsfulde menneskeskabte drivhusgas i atmosfæren. CO2 det fremkommer ved afbrænding af alt organisk materiale, både nyt, som kaldt organisk materiale, og det gamle, som kaldt fossile brændsler. De fossile brændsler de indgår kun i kulstofkredsløbet, hvis vi mennesker graver dem frem og brænder dem af. I det naturlige kulstofkredsløb så indgår en række processer, hvor kulstof det bliver flyttet fra en sfære til en anden. For eksempel hvis et dyr det spiser en plante, og dermed optager kulstof fra biosfæren, og så afgiver dyret det senere igen til atmosfæren. Vi kan også tage et eksempel ved træ, hvor træet det optager kulstof fra luften i fotosyntese, og her optages altså kulstof af biosfæren fra atmosfæren. Vi kan også tage et eksempel som planter i havet, f.eks. alger.
De optager kulstof i hydrosfæren ved fotosyntese. Herefter kan der så komme nogle fisk og spise algerne, og de optager altså kulstoffet fra hydrosfæren og afgiver det senere til hydrosfæren. Når fiskene de så dør, så ligger de så hernede på havbunden, og så bliver de til sedimenter. Og her er det menneskerne, de kommer ind i billedet. For når de her sedimenter, de har ligget under højt tryk og temperatur i mange millioner år, så bliver de omdannet til olie, som vi mennesker så har fundet ud af at pumpe op og bruge som energi ved at brænde det af. På den måde så har vi altså bidraget med ekstra kulstof til atmosfæren. Og det samme det gør vi også, når vi f.eks. opvarmer del af geosfæren og bruger det som cement, og det afgiver altså igen ekstra CO2 til atmosfæren. Og det her, den måde vi øger atmosfærens CO2-indhold på, det hænger blandt andet sammen med industrialiseringen i starten af 1900-tallet. For siden år 1900 er atmosfærens CO2-indhold faktisk steget med hele 35%. Som tidligere nævnt, så gør en højere koncentration af de her drivhusgasser altså, at en større del af de langbølgestråler fra jorden absorberes, og dermed så er vi mennesker altså med til at øge jordens temperatur. Det tredje spørgsmål det går ud på, at jeg skal diskutere mulige strategier for at få sænket det globale CO2-udslip. Og jeg har fundet en artikel, hvor FN de mener, at hele 80% af verdens samlede energibehov kan dækkes af vedvarende energikilder. De mener, at man kan satse på nogle flere vedvarende energikilder, som f.eks. vind, sol og biomasse. Tager vi udgangspunkt i vindenergi, så er det en CO2-neutral energiform, og vindmøller de skaber 80 gange så meget energi i sin levetid, som der går til at fremstille den og holde den ved lige, de her vindmøller. Ulemperne ved vindmøller det er, at de kun producerer elektricitet, når vinden blæser, og man har endnu ikke fundet en effektiv måde, hvor man kan gemme det her overskydende energi, der nogle gange kommer. Kigger vi på solenergi, så er fordelene, at solen den er nærmest uudtømmelig for energi, i modsætning til fossile energikilder som f.eks. olie. Ved solenergi der ser man næsten ingen forurening, og forureningen den kommer sådan i forbindelse med produktion, transport og installation, men forureningen er så lille, at man næsten siger, at den er ikke eksisterende. Ulemperne ved solenergi det er, at det er en meget dyr investering, og der skal betales et stort engangsbeløb, når der investeres i solenergi. Solenergi det er også sæsonbetinget, og det giver altså kun energi, når solen skinner, og i sæsonen uden meget sol, så kan man være nødt til at supplere med andre energikilder. En tredje ulempe det er, at det er muligt at lagre den her producerede solenergi, men det er en meget dyr mulighed. Så det er sådan lidt både og, kan man sige. Men FN de mente også, at biomasse det var en mulig energikilde at investere i. Og fordelen med biomasse det er, at det er en vedvarende energikilde, der hele tiden kan produceres mere energi ud af. Derudover så anses biomasse også for at være CO2-neutralt, og biomasse kan altså lagres og anvendes, når der er brug for det. Men selvom biomasse det anses for at være CO2-neutralt, så udleder energiform alligevel CO2 i forbindelse med dyrkning og transport af de her slags afgrøder. Og det kræver altså også en del energi at omdanne biomasse til f.eks. brændstof. Som en fjerde mulighed, så kunne man overveje atomkraft. Fordelen med atomkraftværker er, at de giver rigtig hurtig adgang til meget energi, og de er CO2-neutrale. Dog er der en del ulemper ved den her energiform. Atomkraftværker de giver blandt andet fare for atomkatastrofer, og de udsender farlig stråling, der kan gøre mennesker og dyr syge. Og de giver en farlig radioaktiv affald, og det her affald kan altså også misbruges til at producere atombomber. Derudover så dem, der arbejder inden for atomindustrien, der ser man altså flere kræfttilfælde end folk, der arbejder inden for normal industri. Så der er altså rigtig mange muligheder, når vi snakker om vedvarende energikilder. Og altså generelt sådan løsninger til at få sænket CO2-udledning globalt. Men så en af problemerne ved de her vedvarende energikilder, det er, at der både er fordele og ulemper ved dem alle sammen, og det er svært at finde ud af, hvilken energiform, der er den mest hensigtsmæssige at bruge for at sænke CO2-udledning, men samtidig være
økonomisk og altså sikkerhedsmæssigt og sådan noget. Så der er mange problemer og ting, man skal overveje.